Diskussioner, jeg ved, jeg taber. For da du frygt din gødende, når jeg skæver det ikke lige frem skarp. Jeg skyder med, det som at råbe under vand, kan ikke vende mig til det. Det må slutte med, jeg kan ikke få mig selv til det. Hvis bare du så var i armene på en mand. For det her kan ikke vendes, det bliver ikke godt igen. Men det er ikke mere for mig, som at råbe under vand. Du er kun en meter for mig, men vi kan ikke nå hinanden. Det er det sidste, vi har holdt fast ved. Det er som at råbe under vand. Jeg kan ikke svinge for kroppen i halsen. Det er som at råbe under vand. Fyr på facaden, nedlagt bagved. Det er som at råbe under vand. Kan ikke få mig selv til at sige, vi to ikke skal være for altid. Jeg leder efter en udvej. Men hvad enten går hen, bliver det uden dig. Og det giver en ubehagelig fornemmelse at kunne se det gode imellem os, men prøv på at glemme det. For det vi havde startet ud som det smukkeste, jeg gav dig mit åbne.